Hvad hvis du kunne kombinere attraktive afkast med en bæredygtig fremtid? Hos Dueland er det nemt at komme i gang. Vælg dine bæredygtige temaer, såsom vedvarende energi, sygdomsbekæmpelse, ren vand eller ligestilling. Og fortæl lidt om din økonomi, så klarer vi resten og sammensætter en investering, der passer til dig. Vores mission er enkel. At investere vores penge i løsninger på verdens største udfordringer. Vi skal investere milliarder i f.eks. grøn strøm, elbiler, sygdomsbekæmpelse og bæredygtige byer. Og det betaler sig. For bæredygtige investeringer har historisk set givet et højere afkast end traditionelle investeringer. Og den bæredygtige omstilling er først lige begyndt. Med Dueland kan du se både din investering og impact vokse. Invester for ned til 500 kroner og bliv en del af et voksende fællesskab af bæredygtige investorer. Start din investering på Dueland.dk og invester i fremtiden. Det betaler sig.